Det, der jo er i situationen, som er vigtigt for mig at fotografere, det er, hvorfor det er så desperat at være i den centralafrikanske republik. Og hvad det er, der sker på hverdagsbasis i landet. De går så stærkt. De går fra at være et sted i deres liv til 10 minutter senere, så ligger en af deres familiemedlemmer blevet slået ihjel. I og med, at begravelsen kommer så hurtigt efter, så når alle de her familiemedlemmer og pårørende, de når jo dårligt at opfatte, hvad fanden det er, der sker, før han ligger i graven ret beset. Det går rigtig, rigtig stærkt. Du kan ikke rende rundt hernede og græde over det, du ser, for så ser du det ikke, eller så fotograferer du det ikke. Og det vil næsten være endnu værre. Jeg bliver nødt til at have den der kynisme i situationen for at fotografere det. Men reaktionen skal nok komme. Trust me. Jeg ved godt, at jeg går meget, meget tæt på, altså. Og jeg er meget, meget god til at mærke efter, om jeg er velkommen eller ej. Der er ikke noget billede, der er vigtigere, end at folk beholder deres ære og deres integritet. Styrken i mit arbejde er at være helt derude, hvor det gør ondt, og så fortælle de menneskelige historier der, fordi det er der, det bliver spændende, synes jeg, og vigtigt at fortælle. Altså, jeg bilder jo ikke mig selv ind, at jeg kan ændre verden. Altså, så naiv er jeg ikke. Men altså, hvis jeg kan få folk til at reflektere ved at lave nogle billeder, så har jeg været med til at gøre noget, som jeg mener er vigtigt.